du det? Tror jeg, Det var dernede. Jeg går op igen herfra. Jeg skal ikke være herovre. Det er lortet nøje. Nu er vi her igen. Og vi smutter ind og undersøger nu. Og vi er 3. Martin, Mads og jeg. Så lad os rykke indad. Hvad er det der? Det er en sidebygning til det. Som I kan se, så er bygningen i hvert fald rimelig forladt. Og der er sket det, at den blev opført i 1933, og i 1990 der skiftede den så radiostation. Var der noget? Jeg ved det ikke. Mads, du har din telefon med, ikke? Godt nok. Hun kan jo ikke ringe til mig forresten. Hvorfor ikke? Fordi hun har ikke mit nummer. Nå, så ringer hun op på Snapchat. Det var ordentligt fucking meget det der. Jeg var nødt til at slukke for min lampe. Fuck, der er lys nu. Ja. Lampe? Den er kottet der. Nå. Hvis det er dårligt isoleret lys. Hvad fanden i helvede var det? Jeg hørte godt det der bip der. Jeg hørte det der bip der. Ja, det hørte jeg også. Højt. Det hørte jeg også. Det er en lille smule gøj ham. Det var ikke kamera, eller hvad? Nej, jeg har lige tændt for det. Fordi at den opfanger alt lyd i forhold til min telefon, fordi at der er mikrofonerne. Jeg ved ikke, om det kom dernede fra, ikke også? Ja, det kom dernede fra, ikke? Vi skal derned så. Ja. Jeg skulle sige, det kommer ikke ovenpå, vel? Nej, det kom ikke ovenpå fra. Jeg hørte det der. Bil. Den der piplyd, den var nøjeren. Ja. Det lød næsten som om det var en ur. Ja. Eller som om det var vind, der tog det ind her. Så. Var det der igen? Derinde. Jamen, der har vi lige været. Derinde. Prøv at tage noget og kaste ind. Er det deroppe, tror jeg? Altså, der er 2 nedgange deroppe fra. Den derovre. Derovre. Det der. Må jeg lige prøve noget? Hørte du det? Nej. Der var noget, der raslede. Helvede! Nej, jeg skal ikke have det andet, mand! Lad os prøve at gå ind nu. Skal vi så gå den her gang op på toppen? Det må vi sgu blive nødt til, Mads. Jeg er så klar til, hvis der kommer nogen. Jamen, jeg er lortebange. Lige nu. Altså, jeg har allerede
En frygt i kroppen, Mads. Jeg kan allerede mærke det i benene. For så gå i benene, det er pisselig meget. Vil du se lidt trunde? Det var heroppe, vi hørte lyden før. Ja, det er dernede, vi hørte den lige der. Ja, det var dernede. Så må det være en lus. Der er skidtet. Der er vel ikke det der, hvis der er noget lyd. Kunne godt have det her. Jeg tror bare, jeg har været det. Det er bare det der. Der laver lyden. Ja. Jeg glemmer, at vi rent faktisk har været her. Ja, vi har været her. Der ligger kifler. Det er du også mere også, end du sidste gang. Jeg går med til det, så. Sæt bedst. Ja. Mads, prøv lige at række mig din telefon, og så lås den lige op. Ja, du skal have min telefon nu. Jeg ser ikke sådan her i stedet for. Det er bare alle de her ting i loftet, der ryster. På den her. På grund af den her, så får den. Ja, men jeg hørte også et eller andet hernede. Det er oppe fra. Det er den der lyd der. Det er nok bare det. Ja. Hvad er det, du vil til? Jeg tænkte på, at vi skulle afspille lyden der. Det kunne være meget sjovt. Var det på Messenger? Ja. Og så skal vi bare scrolle lidt nedad. Jeg tænker, at hvis det skulle være fra 1980'erne der, så lyder det kraftigt til 1980'erne. Kortbølgeafdelingen, Radiohuset, København. Så kommer ikke engang, kan. Vi beder dem skrive, hvordan de finder kvaliteten Det larmer så meget. Det larmer lort for meget. af de forskellige stemmer, de hører. Lyttet længe, og altså også den engelske afdeling lyttede til musikken, beder vi dem give os deres kommentar dertil. Foretag en sammenligning mellem Danmarks Radio og andre internationale stationer, såsom BBC, Voice of America, Radio Moskva, og søg til os, hvordan de finder Det larmer så meget i ørerne. Vi ser her på billedet gangen, vi stod inde i, og noget, der er ret besynderligt, det er den cirkel, man kan se oppe til venstre i gangen. Og på det her billede, der er selv 2 samme cirkler, og det er ikke på nogen af de andre billeder, så jeg går ud fra, at det er ikke min linse, der er noget i vejen med. Her der ser man, at der er noget, der er sløret oppe i vinduerne, men jeg tog et billede lige efter, hvor det overhovedet ikke var sløret. Og nu vil jeg vise jer, at mens jeg tog det her billede, der kom der et kæmpe brag. Lydklippet kommer her. Fordi det er hver gang jeg tager et billede deroppe af, så kommer der en lyd dernede fra. Og det er ikke bare dem der, der blæser ind på dernede. Så vi slukker telefonen der. Det er oppe igen. Ja, det er deroppe igen. Det synes jeg, vi skal. Vi skal undersøge. Og se, om vi fanger noget på kamera, som det blotte øje ikke kan se. Men altså, dem deroppe, de bevæger sig jo på ingen måde jo. Det er vi enige om. Meget lidt. Men den kan ikke lave et kæmpe brag. Nej, det er rigtigt. Så var den faldet ned. Ja.
Du kan se, hvordan den hænger deroppe jo. Altså, den var faldet. Pas på munden lort, og du kan lige få lort i ansigtet. Ja, det er rigtigt. Ja, det var bare hen, der bragede sådan der. Der var noget Det var hernede. noget, der træ, der måske lavede noget, faldt noget fra, og så lavede grav, eller det var noget... Men det var også sindssygt, hvis der bare falder et stykke træ ned. Og jeg så altså heller ikke noget falde ned hernede fra. Nej. Jeg ved ikke, det lyder som om det kom ind fra væggen af næsten. Det er så bare det der. Okay, det er så dem der. Ja, men det var meget højere, Mads. Det kan ikke være det der. Fucking træ. Det kan simpelthen ikke være det der lavede den der. Nå, jeg synes, det er sådan lidt... Jeg ved det ikke. Altså, det lyder som om, at det kom herfra, men samtidig med lidt ude. Ja, Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare noget. Men- Som om der, altså... men der var noget, der sagde et kæmpe. Ja, Brag. det kunne godt være det der var sådan... Og så... Altså, prøv lige at gøre det også. Prøv lige sådan, gør det. Det var ikke lige så højt. Okay. Nej, stadig ikke samme lyd. Den der lyd, den er uforklarlig, Mads. Ja. Jeg fik den ikke engang på video, fordi... Dus. Okay. Ej, men den fik jeg ikke engang på video, hvilket er rigtig, rigtig ærgerligt. Hvorfor fuck fik du ikke på video? Nå, Fordi jeg tog et billede. det er rigtigt. Jeg skal se, kan man ikke høre det på mikrofonen? Jo? Altså, hvis det er højt nok, så jo. Nu synes jeg, at vi går ud igen, og så synes jeg, vi skal kigge på de billeder der. Tak fordi I så med, og vi ses i næste video. Tryk på subscribe, tryk på like-knappen, gerne smadre den derudad, og så ses vi i næste video. Husk, I kan følge med på Facebook, Instagram og på TikTok, og selvfølgelig også her på YouTube. Tak.